regler og priser for valutaveksling. Nu ved du altså, hvordan man opretter en underkonto. Nu skal vi se på, hvorfor det kan være en god idé. Her er en lille oversigt, der viser, hvor mange penge du kan spare på lang sigt ved at oprette en valutakonto og handle fra den, frem for at handle udenlandske aktier direkte fra en konto i danske kroner. Hej! Jeg har fået en del spørgsmål om, hvordan man opretter en valutakonto på Saxo Investor, så at man undgår ekstra vekslingsgebyrer, når man handler med udenlandske aktier. De her spørgsmål de er blandt andet kommet i forbindelse med, at jeg har lavet den her video, hvor jeg sammenligner Saxo Investors priser med Nordnet, og med den her video, hvor jeg laver den opdaterede prissammenligning for de nye kortagepriser på Saxo Investor, og sammenligner med både Nordnet og Almindelig Brand Bank. I samme omgang der viser jeg også, hvordan man opretter en aktiesparekonto, fordi det fungerer på præcis den samme måde. Det er heldigvis meget nemt, og tager nok under 1 minut, så frem til at man ved, hvad man skal gøre. Bagefter jeg har vist, hvordan man gør, så forklarer jeg også reglerne for underkonti og viser dig, hvor meget man kan forvente at spare i kroner og øre på lang sigt. Hvis videoen her er brugbar, så må du meget gerne klikke på like-knappen. Det er en kæmpe stor hjælp for kanalen. Mit navn er Kasper, og du ser Økonomichefen med en guide til at oprette underkonti på Saxo Investor. Jeg har faktisk en sjov lille nyhed. Hvis du hader Halloween, eller på ingen måde er i Halloween-stemning, så har jeg faktisk lavet en musikvideo sammen med YouTuberen Simon, bedre kendt som Flamesman1, hvor vi har lavet en sang om misforstået Halloween-monstre. Så den kan du gå ind og se, så jeg er helt sikker på, at du vil komme i meget bedre stemning. Jeg vil dog sige, at målgruppen på det publikum, den er henvendt til, nok er en del yngre end dem, der kigger med her på kanalen. Men jeg synes alligevel, at I skulle have muligheden for at gå ind og tjekke den ud, og eventuelt vise den til jeres børn, hvis I har sådan nogen. I hvert fald, hvis I gerne vil høre mig lægge stemme til en virkelig velproduceret musikvideo. Simon han er utrolig god til alt, der har med video at gøre, og lave visuelle effekter og redigering og alt sådan noget. Så hvis du er lidt ligesom mig, og godt kan lide at lave nogle fjollede ting en gang imellem, så kan det måske være et lille velafbalanceret afbræk i al den potentielle stressen rundt, der snart kommer herop til jul. Det var vist alt den promotion, der var brug for i dag. Nu synes jeg bare, at vi skal komme videre. Trin 1 er at oprette en bruger på Saxo Banks investeringsplatform, kaldet Saxo Investor. Bemærk, at de har to forskellige investeringsplatforme. En kaldet Saxo Investor, og en kaldet Saxo Trader. Guiden i den her video er til Saxo Investor-platformen, fordi jeg har ikke selv brugt Saxo Trader-platformen, men jeg kunne forestille mig, at det fungerer på samme måde der. Oprettelsen på platformen kræver et billede af dit sygesikringsbevis, og et billede af enten dit pas eller dit kørekort. Og har du én bruger, så kan den automatisk bruges på begge platforme. Hovedkontoen den kan du bare oprette i danske kroner. Når du så er logget ind på Saxo Investor, så skal du klikke på det lille menneskeikon oppe i højre hjørne. Så kommer der en drop-down-menu frem til dig, hvor du nede i bunden skal klikke på Kontakt Support. Hernæst klikker du på Vælg en mulighed, og så finder du det punkt på listen, der hedder Anmod om underkonto. Bemærk, at der lige her ovenover står Anmod om aktiesparekonto. Så du vælger altså bare den af de to, der er relevant for dig. Aktiesparekontoen den kan kun være i danske kroner, hvorimod at underkonti de kan være i alle mulige forskellige valuta. Vi klikker nu på anmod om underkonto. Trin 4. Du kan nu vælge, hvilken valuta underkontoen skal oprettes i. Du kan her også læse betingelserne, og derefter krydse checkboxen af, og til sidst klikke på godkend. That's it. Så venter du bare på, at der bliver oprettet en underkonto til dig. Det er gratis, og du kan oprette alle dem, du vil, i alle de forskellige valuta, du vil. Det jeg selv har gjort, det er, at jeg bare har oprettet en underkonto for hver af de fremmede valutaer, jeg godt kunne tænke mig at handle i. Men faktisk kan det også godt give rigtig god mening at oprette flere underkonti i den samme valuta. Det kan være, fordi du har to eller tre forskellige strategier, du handler efter, så kan det være rart, at de aktier ikke bliver blandet sammen på den samme konto. Det kunne fx være at lave en underkonto til fonde og en underkonto til aktier. Det kunne være at lave en til vækstaktier og en til udbytteaktier. Eller det kunne være at oprette en til aktier, man planlægger kun at have i kort tid, hvis man er til den slags løjer, og en til aktier, man planlægger at have for evigt, eller i hvert fald i lang tid. Hvis man fx laver momentumhandler med hjælp af teknisk analyse, så kan det måske godt give mening for en, ikke at blande det sammen med passive indeksfonde, som man har tænkt sig at eje i minimum 20 år eller mere. På helt samme måde kan du også sagtens oprette flere konti i danske kroner til forskellige strategier. Vær opmærksom på, at Saxo Bank har en negativ rente på minus 0,60% for beløber, der overstiger 1 million kroner. Det beløb det udregnes samlet, så har du et par millioner og har fået den geniale idé bare lige at splitte dem ud over en masse underkonti på Saxo Bank for at undgå at betale negativ rente, så må jeg desværre skuffe dig. For den negative rente den beregnes på baggrund af det samlede beløb, man har fordelt ud over alle sine underkonti, og altså ikke for hver konto separat. Så sidder der en flok mange millionærer derude og kigger med i den her video, så pas på, at I ikke falder i den fælde.
regler og priser for valutaveksling. Nu ved du altså, hvordan man opretter en underkonto. Nu skal vi se på, hvorfor det kan være en god idé. Handler man med udenlandske aktier på et depot i danske kroner, så betaler man et valutavekslingsgebyr på 0,5% for automatisk veksling. Det svarer til et helt års omkostninger i mange passive indeksfonde, endda også de danske investeringsforeninger. Det her vekslingsgebyr, det betales både når man veksler til en fremmed valuta, og når man veksler tilbage til danske kroner. Fordelen ved at handle fra en underkonto i den relevante valuta, det er, at du her kan veksle manuelt, hvilket kun koster 0,15% i vekslingsgebyr. Og manuel veksling, det er heldigvis også meget nemt. Du klikker igen op på det lille menneskeikon oppe til højre, og herefter klikker du på indbetaling og overførsel. Så klikker du på kontantoverførsel mellem konti, og vælger så øverst din konto i danske kroner, og nederst den konto i den valuta, du ønsker at veksle til. De penge, de bliver så overført fra den ene konto til den anden, og herefter der kan du frit handle for dem på din valutakonto. Under min konto kan du se en liste over alle dine konti, inklusive din aktiesparekonto, hvis du har sådan en. Her er en lille oversigt, der viser, hvor mange penge du kan spare på lang sigt ved at oprette en valutakonto og handle fra den, frem for at handle udenlandske aktier direkte fra en konto i danske kroner. Jeg udgiver nye videoer om penge og tips til investering hver mandag og fredag. Så hvis det kunne være noget for dig, så er du meget velkommen til at kigge forbi subscribe-knappen hernede og trykke på klokken, så får du en notifikation hver gang der kommer en ny video ud her på kanalen. Mit navn er Kasper, du har set Økonomichefen, stedet hvor du bliver chef over din økonomi, i stedet for at den er chef over dig. Du kan også finde Økonomichefen på Instagram, hvor jeg en gang imellem poster lidt fun facts og aktieinspiration til dig. Hvis du gerne vil se mere om de nye priser på Saxo Investor, så kan du se den video, der kommer frem heroppe. Det giver dig et indblik i, hvor mange penge du kan spare ved at vælge det billigste sted i forhold til din egen situation. Tusind tak, fordi du kiggede med. Husk, at filosofi, det kan man have i lommen, men penge, de skal altså ud og arbejde. Vi ses på internettet.